Hej! Nu er vi lige i gang med engelsk, så lige om lidt, så tænker vi, at vi går ned til købmanden, og så skal I selvfølgelig med. Så vi ses. Så nu skal vi så til købmanden, så vi ses på turen. Hvor er det hårdt at gå. Jamen, jeg tænker bare, at vi teleporterer nu. Så. Kom med os. Ja, og nu er tøserne lige i gang med at finde noget blandt selv slik. Og jeg har et eller andet, og så nogle Maltesers. Hvad vælger I, piger? Ikke godt. Og vi laver haul, når vi kommer hjem. Of course. Så har vi været i købmanden, og nu vil vi så lige lave en taste test for jer. Så hvad skal vi starte med? Vi har købt sådan nogle San Pellegrino sodavand, sådan noget italiensk noget. Med, ja. Hvad er det med? Melograno og Arancia. Yeah. Yes. Så det starter vi lige med at smage. Okay, skål. Må jeg smage? Ja, hvad rater vi det? Jeg vil nok give den en... Jeg vil nok give den en 6-7. Jeg vil nok give den en 3 ud af 10, for den smagte ikke så fantastisk. Er vi sikre på, at der ikke er alkohol i det her? Ja, det er der ikke. Men det smager af øl. Med smag. Det gør det faktisk. Det smager øl med smag. Ja, men det smagte ikke så godt. Så nu går vi lige videre til noget blandt selv slik, som jeg har blandet her. Jeg tænker, vi tager sådan en her. En Bobs. Jeg tror, den var med ananas og et eller andet, og så klipper vi den bare lige ud. Så var der en til dig. Thank you. Jeg kan lige vise præsentation her. Og en til mig. Og skål. Så skål. Jeg vil nok give den 8 ud af 10. Hvad mere? Det er 9. Hvad gør du? 8. 8 på det. Ja. Yes. Så ja. Vi har det her, som vi stadig ikke kender. Det er vist noget, der hedder Men det er jo så en hunderace, så jeg ved ikke, hvorfor det hedder det. Men nu skal vi prøve dem. Yes. Er det ikke chokolade med kiks eller sådan? Det kan godt være, jeg ved det ikke helt. Men Gabriella. Her er der en Malteser. Og så Liva. Presentation. Skål! Skål! Mælkechokolade. Kiks. Ja. 10 ud af 10 for mig. 10 ud af 10. 9 ud af 10. Der har vi hajer. Hajer, farlig. Blahaj. Vi har den her blå farve med noget hvid skum. Så det er meget gummi. Skål. 5 ud af 10 for mig. Altså 6. Ja, 6. Yes, så det var alt, vi havde for vores taste test, så vi ses.